Celebi. Se. Oh, det er sgu en vips. Det er en vips. Ej, jeg synes, jeg har det som om, den slet ikke mister noget liv, mand. Hej og velkommen til endnu et afsnit af Jørgens Spiller Pokémon Go. I har spurgt rigtig meget, om I kunne... Om jeg kunne lave et nyt afsnit i Pokémon. Hvad sker der her? Er det en vild... Wild en vild Alexander. En vild Alexander kommer fra. Det her, det er Eventyrmand. Han er med ude og Pokémon Go. Skal ned mod Valby Park. Vi skal fange her mange coffings. For du mangler coffings. Jeg mangler nogle coffings. Han skal have en Weezing. Jeg skal have kværnet nogle coffings, så de kan blive til coffin candy. Og så skal jeg få mig en Weezing. Så jeg aner ikke, hvad der er sket i det her spil siden sidst. Der er, altså, jeg fangede en Pikachu med en ballon på i går. Okay. Men husk selvfølgelig efter et like og en kommentar, alt det der. Og så tjek lige Eventyrmand også ud. Bang bang. Gang gang. Nej, nu skred den. Det går ikke godt. Det starter ikke godt. Du har en luftballon. Ja, ja, der er sådan en Team Rocket noget. Kan du fange den? Hvordan kommer man op i luften? Man trykker på den, og så kæmper man mod Team Rocket. Okay. Og så over det Cliff, han gør næst. Jeg tror faktisk ikke, jeg gider at kæmpe. Så han er fandme en vild lidt. Lige nu er der, hvad er det? Er det 20 års jubilæum? 25 år? Det er 25, ja. 25, vi bliver vel gamle. Ellers havde vi været meget unge. Og der er simpelthen anniversary event inde i Pokémon Go, så derfor der er altså starter Pokémon overalt. Det er dem her fra X og Y. Er det ikke det? Chessman. Prøv lige at se det. Hvad fik du? Det er sgu da en Sandgoose. Det lignede bare Reshiram, der lige så den fra siden af. jeg tror ikke, du finder en Reshiram i, sådan, i det fri. Oh, prøv lige at se, hvor højt level den er. 1788. Shit. Er det ikke ret højt? Hvis vi går hernede, ikke? Ja. Prøv at se det her. A ripple in time, og der står 7 ud af 8. Det må være Celebi. Skal vi fange den? Det synes jeg. Så hvis vi lige claimer den, så burde Celebi faktisk komme frem. You must be in AR mode to catch this Pokémon. Start encounter. Den kommer nu. Den er på, du. Celebi. Se. Oh. Damn, wow, og så får jeg bare totalt jumpet den der. Har jeg kun almindelig? Okay, wow, hvor blev den af? Hvor blev den af? Den er derovre. Oj, okay, mand. Oh. Okay, det ser weird ud. Det her, det er lige før, det er overskriften på videoen. Ja, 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 fanger selv. Ej! Der var den sgu. Hvor fanden? Wow, nok der. Okay, den var der, men så jumpede den igen. Vi ser det herovre. Og nu jumper den. Let's go, kom så, nu har du, du har den, inden rejser tilbage i tiden. Oh, great. Bedste Pokémon, man kan have som sin marke, det er jo en Celebi, så kan man bare rejse rundt. Ja, du det er det. Du vil gerne ud og se en Queen-koncert. Ej, så bliv dog i bolden for fanden. Du vil gerne spise frokost med Søren Kierkegaard. Alt det kan Celebi jo. Kom nu Celebi, bliv i den bold. Skal du have... Tror du man, overhovedet, man kan fejle det her encounter? For... Jo, vi kan godt fejle det. Nej, vi fik den. Skulle ikke have haft noget candy eller sådan noget, som man kunne op? Jeg kunne slet ikke bruge noget. Jeg tror, det er sådan en helt låst encounter. Hey, du fik den. Tillykke med, hvor mange XP. Det var ikke særlig meget XP. Skal vi så se, hvor god den er. What, du har en Lugia? Ja, jeg har. Jeg har. Prøv lige, det skal du se her. Jeg filmede en video, der hedder Jakken på Lugia, og den har sindssygt mange visninger og alt sådan noget crap. Og jeg fik den ikke. Det ender med, at jeg ikke får den i det der race. Fair nok. Hvor du har sådan en shiny. Jamen det er det. Nå, men det der så sker, det er, at der er de der events. To de der stamps, så kom der et event i slutningen, hvor du kunne fange en Zapdos, Articuno, og på et tidspunkt var der Ho og Lugia. Mm. Og så fanger jeg sådan tre, jeg får Lugia tre gange i streg, men en af gangene, så er den shiny. Det er sgu meget godt gå. Det er sgu jord. Det er en af mine favoritter i hele verden. Det blev til, en Lugia, nej, var det vildt! Nej! Lugia var min yndlings i Soul Silver, eller Sølv og Guld. Altså, absolut. Ej, Celebi. Det var også på tide, jeg fik den her quest, der bare været færdig, tror jeg, i sådan 2 år. Ja. Vi skal ud og så finde et eller andet, fordi det er jo den her. Prøv at se, den her. Der er der et raid med. Ja. Hvad er vi skulle over lige se, om vi kunne fange den til dig? Let's go, vi skal skynde os, Jørgen Bjørn. Vi har et raid, og der er 1 minut tilbage på det. Det er altså en lille raid, det her, men jeg tænkte, vi kunne lige så godt forklare et, fordi der kommer et EX raid nede bag ved os. Og det skal vi se, om der kommer nogen til. For det kunne være ret fedt at prøve det. Det tror jeg engang, jeg har prøvet. Jeg er ikke særlig god til at sige Pokémon som Pokémon, men jeg er ret god til at sige Elling fra Bams og Kylling. Nej, jeg kan ikke. Men jeg kan sige... Vi kører. Hey, let's go Pikachu. Hold da op. Det var faktisk et spil, der hedder Let's Go Pikachu. Alright. Bada bum, bada bing, bada bum, bada bing. Kæft, hvor bliver der bare presset på den skærm. Let's go. Det er også et meget engagerende combat, det her, ikke også? Der er en mand, der koncentrerer sig der. Earthquake. Det kan jeg sgu ikke bruge til en skid, når den flyver. Kom så, Stone Edge. Godt her. Tror du, den er flying? Den er super effektiv. Nej, det er jo ikke sådan, jeg fik det dræbende move, tror jeg. Okay, vi er allerede færdige. Corner Bear Final Strike. Hardest hitter. Hardest hitter, mand. Det er mig. Ja. Det er til alle The Single Ladies out there. Jeg skulle lige til at sige, det her det er ret svært. Nå, ja, jeg kom lige
til at tabe ind om en bold. Alright, vi tager en raspberry. Jeg tror, jeg fik den på første forsøg, du. Ja, jeg kom ikke engang til at kaste langt op på første forsøg. Kan den her noget? Og i øvrigt, altså, skal vi lave nogle flere på Mongolia? To stjerner, det er jo ikke så godt. Hvad ville du egentlig kalde din seer, hvis du skulle kalde den noget? Fordi du sagde, det var mega cringe. Nej, jeg ved ikke, jeg ville nok bare sige, hvad så, drenge og 4,5% piger? Nå, vi smutter videre nu. Okay, vi er kommet frem til det her EX-rate, og ærligt, jeg tror, vi får tæsk, Alexander. Hov, var det en bi? Nej, gå væk. Det er sgu en vips. Det er en vips. Jeg kan satme ikke forholde mig i ro, når det er en vips. Havndum, let's go. Alright. Jeg gør alt, hvad jeg kan, men det er ikke så godt, det her. Ej, hvor har den meget liv. Ej. Jeg tror heller ikke, de spiller Pokemon Go, men de spiller frisbee. Der er nogle hydropumps, super effektive. Jeg tror, nu er jeg måske den, der er negativ, men jeg går lige herover. Jeg tror, den bliver svær. Ej, jeg har det som om, den slet ikke mister noget liv, mand. Det gør den heller ikke. Nogle shitty Pokémon'er, vi har. Altså, hvor er alle jer, der ser med? I skal med ud næste gang. Okay. Vi må lave sådan, næste gang, så skal det være sådan noget, hvor man lige annoncerer det på forhånd og siger, hey, vi går herned, hjælp os lige. Så vi kan få hjælp til at få fange en mega hardtum. Ja, det kunne altså være godt. Alright. What a Paul. Den er gået super saiyan. Ja. Ej, okay. Jeg skal lave en cameo wave. Time's up. Please try again. Ej, jeg tror ikke, jeg try igen lige i forløb. No. Ja, jeg tror, du kan prøve lige så mange gange, du vil mod den, men jeg tror, dit det er brugt. Og jeg og alle mine Pokémon, de døde. Wow, jeg har mistet 20 Pokémon eller sådan noget. Vi har sgu lige sat os i skyggen her. Fordi der er sygt varmt, og jeg tror, man kan se det på mit face. Jeg sweater lidt. Der er sway på panden. Ja, og så tænker jeg lige på, prøv lige at se her. Ja. I må lige sige, om vi skal lave nogle flere videoer i fremtiden. Fordi jeg er næsten færdig med mit Kanto-dex. What? Du mangler jo nogle af dem, som man godt kan få fat på. Jeg har alle candies. Jeg har det hele. Okay. Jeg har bare ventet på at ligesom lave en video med det. Så det kan være, at vi skal lave en video, hvor jeg gennemfører mit Kanto-dex. Mm-hmm. Og så kan være, at man skal ud og kigge på noget andet. Er det noget, vi skal? Ja, jeg tror, det er en meget god idé. Det er smæk en kommentar. Skriv ja. Skriv ja. Ja tak. Ja tak, Jørgen Bjørn. Så ja, det er fedt. Altså, men vi altså, og det er jo også det bedste, når man, det er ligesom adventures, ikke også? Mm-hmm. Så adventure vi os selv. Sidste gang, eller i den her gang, der kommer vi til at og måske tabe en raid, for at vi så næste gang, så smager sejren bare den lille smule bedre. Det kunne være, at nogen af jer kunne hjælpe os med nogle raids i fremtiden. Who knows? Måske. Tak fordi du var med i dag, Eventyrmand. Tjek lige Eventyrmands kanal ud nede i beskrivelsen. Og ja, så ses vi i endnu en video. Hej.